Den industrielle revolution indebar 3 væsentlige årsager. Man begyndte at anvende maskiner i stedet for simple redskaber til at forarbejde varerne. Man erstattede kul og sidenhen andre energiressourcer, mennesket og dyrenes muskelkraft. Man organiserede produktionen på en helt ny måde ved at samle alle under samme tag som led i en indviklet og specialiseret produktion. Grunden til, at den industrielle revolution startede i England, var fordi, at England var godt økonomisk kørende efter slavehandlen, og dette blev brugt til at opbygge en ny produktion. Det engelske landbrug var også blevet bedre efter, at der blev indført nye afgrøder, såsom kløver, roer og kartofler i landbruget i løbet af 1700-tallet. Man indførte også vekseldrift, så markerne blev udnyttet bedre, og man dermed fik et højere udbytte. England importerede desuden også meget bomuld fra blandt andet deres kolonier i Indien og Amerika. Det fugtige milde vejr i det nordvestlige England var ideelt for dyrkningen af bomuld, og var dermed udgangspunktet for starten på tekstilindustrien. Englænderne havde ikke så meget jern, fordi jern produceres af jernmalm ved hjælp af trækul, men Storbritannien var skovfattige, og de havde slet ikke nok træ. Da jernproduktionen ikke kunne følge med den stigende efterspørgsel i 1700-tallet, forsøgte man sig med kul. Man eksperimenterede med kul, og i 1709 fandt en mand ved navn Abraham Darby på at brænde kul, så det blev til koks. Ved fortsat at regulere og justere teknikken, blev man i stand til at bedre kunne udnytte og producere store mængder af billig jern og stål. Udviklingen gik pludselig stærkt, og med udviklingen af stålproduktionen og opfindelsen af en effektiv dampmaskine havde englænderne gode forudsætninger. Det var dog stadig et transportproblem, for det var svært at få varerne transporteret til og fra fabrikkerne og til at import og eksport. Til vands var der ingen problemer. Englænderne havde søveje, som gav dem fordele, når der kom import og eksport. I løbet af 1700-tallet udbyggede Storbritannien nye veje og kanaler, som resulterede i billigere transport. Til lands var det dog sværere. Man havde igennem årene anvendt skinner til at transportere kul med via hestekræfter, og man fik derfor ideen om at koble dampmaskinen på skinner og lade den trække vognene. Der var 2 grundsynspunkter under den industrielle revolution: liberalisme og socialisme. I 1776 udgav Adam Smith bogen The Wealth of Nations. Her gav han sit bud på, hvordan et samfund skulle indrettes. Adam Smith gik ind for friheden for den enkelte på markedet, og han kaldes derfor for liberalismens fader. Liberalismen går ud på, at i stedet for at starte eller nogen anden bestemmer over produktionen, skal den frie konkurrence bestemme, hvad og hvordan det skal produceres. Hvis man deler produktionen op i enkelte dele, vil den enkelte kunne producere meget mere og på den måde øge den samlede produktion. Smith ville gøre op med den merkantilske tankegang, som gik ud på, at staten regulerede produktionen og handlen. Senere i 1800-tallet kom så socialismen. Socialismen gik ud på, at produktionen ikke skulle organiseres til fælles bedste, og den enkelte fabriksejer skulle ikke bestemme. Arbejderne skulle ikke kun være arbejdere, men også være medbestemmende i produktionen, hvilket også ville påvirke samfundet og gøre uligheden mindre. For at styrke arbejderne opstod fagforeningerne, der kunne gennemtvinge krav over for arbejdsgiveren eller kapitalismen, som socialisterne selv udtrykte. I en kilde fra november 1871 er arbejderne fra Chrome og Goldsmiths fabrik blevet tvunget til at skrive en besvarelse til en brevkasse i bladet Socialismen, hvor de får deres arbejdsplads til at virke som et rigtig godt miljø, hvor alle bliver behandlet lige, og at arbejdsgiverne får tildelt en sommertur, der viser det gode forhold, der var mellem arbejderne, arbejdsgiverne og mestrene.